Vi er stadig i gang i det travle jule-nytårsprogram i Premier League. Arsenal skal en tur til Bournemouth, og ja, topholdene i ligaen, de har jo imponeret hen over julen og nytår. Fortsætter det, jeg tror, det med Arsenal, de nok skal hænge på? Det tror jeg. De har vundet 2-0, 2-0, 3-1 over Bournemouth i de sidste halvanden sæson. Ikke? At bliver det så? Bournemouth har tabt 7 af deres seneste 10 mod top 6-hold, indkasseret 25 mål i processen. De har indkasseret 3 mål i 5 af deres seneste 7 kampe. De må ikke stille op med Jack Wilshere, fordi han må ikke spille mod Arsenal. 2 af de 3 gange, han har siddet ude for dem her i løbet af efteråret, har de tabt begge gange indkasseret de 3 mål. Jeg tror, at Arsenal straffer sådan et gavmildt forsvar. Er du enig? Ja, det er jeg også. Skal man også huske at kigge på, at de faktisk er ret gode mod de her mindre hold, især i den her sæson af Arsenal. Så de 3 kampe, de har tabt, det har været mod City, og så har det været mod Liverpool og Everton. Så, og som selv Jacob han siger jo, altså de har ret godt styr på Bournemouth, så jeg tror også, at de tager den her gang. Ja, jeg har også noteret, at jeg synes faktisk, at de godt betalt. Den rene Arsenal tager i øvrigt, for når Bournemouth de vinder, så er det altså hold, der hedder Leicester og Swansea, og det er noget andet kaliber end dem, der kommer på besøg. Jeg tror, at Arsenal vil rigtig godt ud af det her nytårsprogram, så totalt også her for mig.